Så er vi bevæget os ind i Faxeby, og den er jo ikke så stor. Og der er selvfølgelig forskel fra at gå på en eng, hvor der ikke er noget, og så her sker der en hel masse cykler og mennesker, og der er ikke så meget lige her. Men vi bevæger os lidt rundt, og så ser vi, om vi kan fange nogle mennesker rundt omkring. Så ja, det bliver sådan, vi kunne egentlig godt tænke os, der var lige nogen til at filme os her, men det kan vi ikke, fordi at Henrik, han er inde på hospitalet og får sin immunforsvarsterapi. Og så Martina og jeg, vi er alene på Skansen. Og vi har simpelthen været på engen med dem, og nu er vi gået lige taget dem i bilen, og så er vi kørt herned i Faxeby. Og så her går vi med dem, som jeg skrev, som jeg har sagt på den ene video, at vi har egentlig ikke nogen problemer med at det her med at gå plads. Vi har egentlig bare sagt, at det er det, I skal, og I skal være her ved os. Og det tager de faktisk meget roligt. Og det sjove var, at lige da vi tog dem ud, der kunne jeg bare se, at de nærmest afventede. Hvad siger du? Nå, du gør ikke. Nå, så gør jeg heller ikke. Agtigt. Nå, altså, som om. Nu behøver de faktisk ikke, fordi at Martina og jeg, vi faktisk, vi passer på dem. Og de skal ikke forholde sig til alt, hvad der sker. Jeg tror, vi skal prøver at gå herhen, hvor der kommer, nu kommer der sådan en rollator der. Det plejer at være noget, hunden gør af. Og skal se, hvad det er. Skal vi prøve at se. Og så står op, hvad vi lige her. Og venter. Og vi gør det simpelthen til ingenting, at der kommer ingen gående her. Så er der en vogn herovre, der larmer. Nu kan vi gå over. Kom, venner. Så går vi. Og der kommer en til der. Og der kommer en vogn der. Et barn og... Så står der en hernede og snakker sådan lidt højt. Og han har sådan... Vi prøver at gå derned af, Martina, og så vender vi rundt, og så går vi videre rundt. Det var så en cykel der. Det var de sådan set ligeglade. Nu kommer der en dame. Jeg filmer ikke sådan lige direkte op. Det er jo ikke alle mennesker, der ønsker at blive filmet sådan. Så jeg filmer ned på hunden, og så kan I så se. Der gik en dame der. Så herover er der også nogen. En taxamand. Og der kommer der også en mand gående ud. Og de kigger, han har noget i hænderne. Det kunne også være noget, de kunne gø af. Det er simpelthen ikke noget, de skal tage sig af. De kigger op på os, og vi tager det stille og roligt. Og så er der en dame derovre, der står i en postkasse. Det er de også ligeglade med. Så nu vender vi om. Og vi sørger for, når vi går med dem selvfølgelig, at vi går... vi går ved siden af hinanden. Der er ikke noget med, at den ene går meget hurtigt foran den anden. Og hvis de gerne vil sådan lige snuse lidt, så er det i orden for mig. De må bare ikke komme ud i trækket. Og vi ved, de har både tisset og pruttet, og vi ved, at det er ikke det, de skal nu. Nu kommer der mennesker ud, så nu tror jeg, vi stiller os bare lige her ved Fakta og ved Røde Kors. Der kommer sikkert nogle mennesker ud. Så stiller vi os her. Og det, der er sket, det er jo, derhjemmefra, der er vi jo trænet en af gangen med at gå pænt og gå fint og være her med os. Så prøver vi at se, om der måske er vi heldige, at der kommer nogen. Men gående det. Der sker ikke rigtig noget. Jeg tror bare, vi går derudad.
Se, nu kommer der en med krykker, og det kunne også være noget, at de kunne blive bange for, fordi det er jo i en hundeverden, er det noget, som måske er, er lidt unormalt. Jeg står jo med Milo, og det her, det er Snowy. Og så kigger vi, der kommer mennesker. Der kommer en barnevogn, der går ind. De har faktisk slet ikke kigget på menneskerne, så det er jo rigtig godt. Så jeg stopper lige videoen, så laver jeg en lige om lidt igen.